HHM AS med hovedkontor i Hillerød har en målsætning om at være den førende lokale entreprenørvirksomhed. Kodeordene er lavenergibyggeri, grøn kurs og stor konkurrenceevne. Det betyder meget for os, at vi har den nærhed både til vores kunder og til vores medarbejdere og reelt også til samfundet omkring os. Vi vil gerne have nogle langvarige samarbejdsforhold. Og det gælder både inden for entreprise, de lidt større sager, men også drift og vedligehold. Og vi har jo også mange af vores kunder med enfamiliehus, der har fået bygget flere huse hos os. Jeg tror, vi har en, der har fået 3 huse bygget hos os igennem de sidste 20 år. HHM AS har 3 kernekompetencer. Byggeservice i form af mindre renoveringsopgaver, vedligehold af bygninger for boligselskaber og offentlige og private virksomheder, samt total- og hovedentrepriser inden for erhvervsbyggeri og byggeri af enfamilieshuse i god kvalitet til rimelige priser. Det var firmaet startede for over 40 år siden, det er med at bygge enfamiliehuse. Og det gør vi sådan set ud fra nogle typer, som vi har udviklet gennem mange år, og hvor vi føler, at vi har nogle rigtig gode modeller, som vi kan tilbyde kunderne at arbejde ud fra. Man får sit eget, man får ikke kun et kataloghus, ikke fordi det er en dårlig ting, det kan være en ganske udmærket ting, men mange vil jo gerne lige have indtryk af, at man selv har sat et aftryk på lige det værelse, eller stuen, eller hvad det måtte være. Vi slår konkurrenterne på vores finish og vores kvalitet, og så vores fleksibilitet heroppe. Hos os, der kan folk modellere deres huse, som de vil. Det koster ikke ekstra. Men for os, der er det jo en stor styrke, føler vi i hvert fald, at de medarbejdere, der bygger vores huse, de er ansat heroppe. I øjeblikket, der tror jeg, vi er 130-140 mand. Der er godt klima, og vi har jo mange forskellige faggrupper, og vi kommer godt ud med hinanden. De fleste de kommer fra landet. Vi har samme blodtype, om jeg så må sige. De har bygget mange huse. Vi ved, hvad de står for, og vi ved, hvad kunden får. Inden for erhvervsbyggeri har HHM sat sit præg ved opførelsen af mange markante bygninger, som for eksempel her, hvor entreprenørvirksomheden er totalentreprenør på bygningsdelen af Novo Nordisk nye datacenter i Bagsvær. Fællesnævneren for alle løsningerne er godt håndværk og optimeret byggestyring. Det tredje forretningsområde har vi kaldt byggeservice, og det er drift og vedligehold af bygninger. Her påtager vi os sådan set ansvaret for at holde bygningerne ved lige og sørge for at løse de akutte skader, som kan komme. Og der har vi kunder, som vi har arbejdet sammen med i rigtig mange år. Vi har nogle store ejendomsselskaber, vi arbejder sammen med, og vi har nogle offentlige bygherrer. Vi har en projekteringsafdeling inden for enfamiliehus, ja, som hovedsageligt servicerer enfamiliehusafdelingen. Men igen, det gør jo, at vi får et bredt teknisk kompetenceniveau i virksomheden, hvor vi alle sammen er interesseret i det, der har med teknik at gøre. Og det gør jo, at vi også på det punkt adskiller os fra mange af vores konkurrenter. Og så er HHM desuden arbejdsmiljøcertificeret og tildelt en smiley af Arbejdstilsynet som den eneste producent af enfamilieshuse herhjemme. Vi mærker også, at forbrugerne er blevet mere kredsende, hvis man skal kalde det det, og efterspørger nogle individuelle løsninger og efterspørger lavenergibyggeri. Og det er jo lige noget, der passer i vores forretningsidé, fordi vi vil jo gerne være med til at give kunderne lige bestemt det hus, de ønsker, både med hensyn til indretning, materialevalg og med energi.